Hej Paul. Hej. Jeg kan godt tænke mig at lære at spille ukulele. Helt klart. Det kan vi gøre. Har du tid? Ja, men totalt meget tid. Okay. Ja. Fedt. Fedt. Action. Velkommen til ukulele-videoer med mig, som hedder Tobias Elof, og Paul, som står og filmer. Og i dag så skal vi snakke om forskellige måder at bruge højre hånd på ukulelen. I hvert fald den måde, jeg bruger det på. Først og fremmest så er det tommelfingeren, som er den vigtigste. Og der er ret mange, der gør sådan her, for lige at starte. Det er hvordan man skal sidde. Kan man lige gøre sådan her. Og tager man tommelfingeren og spiller her omkring, hvor at halsen og kroppen de mødes. Så på nogle ukuleler er det ved 12. bånd, ved andre er det ved 14. bånd, ved andre er det ved noget andet. Men det her, hvor kroppen og halsen mødes, man primært spiller på ukulelen, fordi der er mindst spænding. Det er ikke fordi man ikke må spille hernede. Det lyder bare meget hårdt, og det er sværere at få det jævnt og egalt, om man vil. Men man kan selvfølgelig godt. For eksempel Troy Fernandez, en meget kendt hawaiiansk ukulelespiller, som bevidst altid spiller hernede, og med meget lang negle. Men som udgangspunkt synes jeg, at det lyder rarest, det hvis han spiller heroppe. Så primært med tommelfingeren, det er den ene variation. Næste skridt er tommelfinger og pegefinger med puderne. Altså, det bløder tommelfingeren, det bløder pegefingeren. Hvis man nu gør det på en streng her. Det lyder sådan her. Må jeg se sådan helt tæt på? Ja. Hvad var det der med tommelfingrene? Men tommelfingeren og pegefingeren som en kombination. Så hele tiden skiftevis. Skiftevis tommelfinger og pegefinger. Næste skridt igen er, at man kan også bruge pegefinger ned. Så man har tommelfingeren, man har pegefinger op, man har pegefinger ned. Det kan man forbinde på forskellige måder. Hvis vi nu starter med, hvis vi nu gør det i den her, altså hvis man forestiller sig, at det er en cirkel, så starter vi med tommelfingeren, og så pegefinger op, og så pegefinger ned. Den er lidt mærkelig i starten. Men det er noget med, at man sætter en meget lige finger på, hvor man føler strengen, og så spiller man den. Så det er... Så det er godt at starte rigtig langsomt. Tommelfinger, pegefinger op, og så pegefinger ned med neglen her. Men kun på én streng. Så det er de måder, jeg spiller picking på. 3 måder. Tommelfinger, pegefinger, og tommelfinger, pegefinger og pegefinger ned.